Hvem er det, du sidder med der? Hov. Det går ondt på ham, det kan han ikke lide. 1, 2, 3, nu. Jeg er begyndt at filme. Tom. Skulle du ikke synge den der med den lille papegøje? Nej. Jeg skal... Nej, undulatsludder, det var det, den hed. Jeg er en lille undulat. Jeg er en lille undulat. Jeg har ondt i min mave, og dem jeg bor hos, de er så nærige med mad. De giver mig syg længste dag, men det vil jeg ikke have. Jeg vil have Coca-Cola og is. Det var en god sang. Det ved jeg slet ikke, hvad jeg er. Skal vi filme? Okay, det gør vi bare. Sammen med mig og Johan. Hvad så med den anden, du der med i hytten lå? I en skov, En hytte lå, nissen gennem Norden så han kom på. lidt tå, bankede derpå. Hvis hjælp mig i min nød, skyder jeg med jer død. Lille har, kom ind, ræk mig nu din pote. Hvad så? Jægeren kom til hytten hen. Sig mig, Sidste lille ven, har du set en harfin her på markedet din? Nej, har jeg. Gå du blot din vej. Jægeren vendte sig og gik. Nej, han fik. Det var god. Den skal du filme begge to. Okay.